Fuck, man, jeg er så fucking rib, jeg er. Jeg er lige vågnet her klokken 8. Så går jeg lige ind og kigger, og jeg ligger lige, jeg er træt over. Og så kigger jeg lige ind og kigger på, hvornår bussen den kører, eller hvornår det er, jeg skal til at gå her fra hjemmefra. Så er der sådan 3 minutter til, fordi jeg aner ikke, hvad fanden jeg har lavet, da jeg gik i seng. Men jeg har i hvert fald lavet et eller andet helt fucked. Så jeg er fuldstændig sat med alarm forkert og sådan noget. Jeg er lige vågnet. Fuck, man. Jeg skal tre vigtige eller to vigtige ting i Odense eller i København. Så ja, men jeg tror fandme ikke, jeg når. Altså, jeg skulle helvede, mand. Jeg skulle have gået herfra for 5 minutter siden, så jeg ved fandme ikke, om jeg når bussen nu. Så den kører om 3 minutter. Hvor er det vigtigt, mand. Fuck. Det er så fucking dumt, for du går der alligevel sådan en halv time før jeg skal med bussen. Men eller med toget hedder det. Men jeg nåede det fucking, mand. Det ligner bare lort. Ja, så er der morgenmad jo. Gode og nære i. Måltid. Man kan nominere til guldtuben nu, så man kan jo altid lige nominere årets vlogger her. Det første vi skal i dag, det er lige et møde ved et stort pladeselskab-agtigt, tror jeg det hedder, jeg ved det ikke. Og så ligger vi lidt i byen eller et eller andet på en eller anden gade eller et eller andet. Og jeg havde lige siddet og trænet vores Frelser Kirke op, der var mit team, de var derinde. Og så havde jeg næsten til, at jeg kunne smide en ind, så kommer der et eller andet gående forbi der og lige gør det, og så hopper han lige ind. Smider lige sådan en Pokémon ind, inden jeg kunne. Men ja, det er fint nok, så længe vi har den. Men jeg skal til det møde der nu. Så det var godt, at man lige kunne sidde og træne lidt, og der er en fucking Squirtle sat på. Lidt irriterende. Men når jeg skal til møde lige herinde. Så lad os komme ind og sige hej. Så er det fikset. Det tog lige et kvarter. Business, man. Jeg er så fucking dum. Normalt, hvis jeg skulle så langt her, som jeg skal nu, så havde jeg ikke gået det. Jeg havde taget det metroen, men nu bare fordi jeg kan finde Pokémon'er på vejen, så går jeg. Sådan lidt. Det er meget godt. Der er 3 Pokémon'er, jeg ikke har mødt lige her i nærheden. Så jeg går sådan midt inden. Jeg er gået op på toppen for at få GPS, for det var der ikke nede under. Så op her på parkeringspladsen lige går rundt og ser. GPS not found, mand. Det er sgu da lige. Jeg står lige her, mand. For helvede. Så er vi ankommet til skolen. Jeg er 1 minut før tid. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor det er henne. Hvor inde på skolen der. Hvordan jeg kommer ind. Så det er... Halløj! Ja, okay, super. Jamen, så går jeg derud. Super. Tak for sidst. Så kigger vi ind i kameraet. Ja. Nå, men tak. Fedt, pis fedt. Ja, og glad for, at du var med. Ja, tak. Jeg sender videoen, ja. Så snart jeg kan, ikke? Ja. Var jeg god? Jeg synes, du er god. Tak. Var jeg god? Jeg synes, pigerne var lidt bedre. Nå. Hej. Var jeg god? Du er pisse god. Tak. Nu er vi færdige med at optage, for det er... Fili fin. Han er farlig fin, ham Kasper. Ja. Hold nu kæft. Nu skal... Jeg lige vente på en taxi,
Og så skal jeg over til Cranny og Oski. Oscar, og så skal vi ud og fange nogle Pokémon, og regner jeg med. Jeg skal faktisk have lige, der er en butik der, hvor de bor, som sælger en Pokémon-kasket, som jeg skal bruge i en video til at spørge Kasper. Så det skal jeg lige se, om jeg kan nå op og købe, fordi jeg har den eneste butik i hele Danmark, jeg kunne finde til. Eller der er to, og i hvert fald nogen, der har webshop, så det er den ene, så jeg kunne meget fedt, at man lige kunne få den med det samme, når man alligevel er der. Så ja. Det er en taxa, der kommer der. Så lad os hoppe ind i den. Ja, Kasper. Kan du se, hvor langt den siger, der er? 52-60 km. Okay. Så er der Mami! Og Pokémon. Det ser virkelig ulækkert ud. Jeg skal lige til jer Pokémon-nørder derude, Pokémon Go-nørder. Jeg har lige stiget fra 14 til 16. Jeg fik 43.000 XP på det der trick, hvor man sætter Lucky Egg på, så man får dobbelt XP. Den udløber lige nu med dobbelt XP. Og så har jeg bare udviklet, jeg tror, nogen har 30 Pokémon'er, jeg bare har samlet, som jeg kunne udvikle. Og så har de gjort det. 43.000 XP. Det var fandme godt, mand. Jeg har fået Hyper Potion. 200 point. Hyper Potion. Nå. Ja. Ja, det er nemmere at fange, hvis du tager meget det. Meget. Ja. Nå, okay. Skal ud og jagte Pokémon'er. Ja, Oscar den redigerer, og så går vi ud og fanger Pokémon'er. Jeg har allerede fanget en Pidgey. Sådan, mand. Vi skal ud og fange Pokémans. Pokémans! Vidste ikke, vi var i USA? Nej, det er vi. Har du sat lure op? Vi er gået så langt af, at der er lure på nu. Så for sæt. Så får du dobbelt XP. Fuck, hvor sygt. Hvor er det vigtigt. Hvor er det vigtigt. Ej, den der, det er sgu da... Den har jeg ikke engang. Det har jeg heller ikke. Så for satan, nu kom der et til. Kom så. Den skal også være god, hvis den er dårlig. Det er... Den har jeg heller ikke. Matchup. Det var tre, jeg ikke havde. Hvis det er en Pikachu, så skriver jeg så... Hvad er det? Nej. Rip, man. Det var det samme, som du fik, man. Nej, det var faktisk en Caterpie. Var det det? Ja, det var det. Hvad sker der? Du var nede fra en Pokémon, ikke? Ja. Så havde jeg tre æg, der klikkede på en gang. Prøv at se, hvad jeg fik. Butterfree. Den der. Den der. Growlithe eller et eller andet. Og så Slowpoke fik jeg også. Nice. Og Machop. Og Koffing. Pace. Skumbanan kyllinge nuggets. Prøv lige, skal du smage en af en skumbanan kyllinge nugget? Tror du ikke, det smager lort eller hvad? Jo, bare for at smage. Smager ikke dårligt, faktisk. Er det okay? Mhm. Det er faktisk ret god. Den smager fandme svært. Hvor fanden har de overhovedet formet den som en kylling? Jamen, det smager ikke, altså selvfølgelig smager det ikke af kylling, men altså... Det smager ikke af noget sådan... Det er mest mærkeligt at forme det som. Ja. Det smager bare normalt skumfidus. Ej, jeg regner med at få kød, så får jeg skumfidus i munden. Hvem fanden er det? Det er en kyllingenugget, som skumfidus. Det er en kyllingenugget, ja. Det stikker bare sådan en halv kilo sukker, der var komprimeret. Det er det dummeste, jeg nogensinde har set. Hvorfor er den er formet som en fucking nugget? Ja, vil du have en nugget, Lukas? Det er formet. Ja, det vil jeg gerne. Nu er klokken... 0. 5 minutter i 12, og vi går lige den sidste Pokémon-tur af Nykøj Seng. Så lad os ud og se, om vi kan finde noget. Jeg vil slutte vloggen af her på en mega nøjere måde. Tak fordi I så med. Jeg går i seng nu. Jeg er rimelig træt, fordi jeg står tidligt op i et chok. Så. Men vi ses i morgen. Hej.